Jeg kommer fra UNV, og vi er nok så flot det, vi kalder os en social bevidst tegnestue i København. Det lyder godt. Det er en praktikant, der har skrevet på vores Instagram-profil. Det er godt. Nå, og jeg synes også, titlen her i dag, som I stikker ud, Bo sammen, det er sådan mere alvorligt, end at bare sådan komme rundt og fortælle om sine træhuse og kasser og hvad jeg altid ruder rundt med. Så jeg har faktisk gået sådan og funderet lidt over den her sætning. Jeg spurgte også min kone her til morgen på vejen her. Jeg bor i Nordhavnstårn i Nordhavn, og går ned, som min kone skal bade om morgenen i et smukt badehus. Så siger jeg til Marianne, hvad er der godt ved at bo sammen? Og det er så for tidligt at spørge om det. Fandt jeg hurtigt ud af. Der var ikke rigtig noget, så det kan jeg ikke bringe videre. Men jeg vil prøve at vise jer nogle ting. For eksempel startede vi med en familie, som vi har også rodet meget med. Sige, her bor man jo sammen i et hus. Det kunne så være på landet, Kasper, eller andre steder, hvor man nu. Men det hus kan noget mere, fordi man kan også bo med flere sammen. Det er jo en væsentlig ting, når man tegner arkitektur, at man tænker, at flere kan bo sammen. Vi kan faktisk addere på det hus. Vi bliver jo flere og flere i en familie. Og vi kan også lave til sidst, vi kan lave hul i hus, så der er et mellemrum imellem. Vi kan også sætte et jysk sejltag på, som det hed engang. Vi kan også bygge med to etager. Det er jo meget vigtigt, at man bor sammen i variationer. Man kan addere på sit hus. Mange typehuse kan nærmest ikke udvides. Det er en opgave for enhver arkitekt at udvide dem. Det første, vi bygger, nu går jeg lidt hurtigt igennem, jeg skal igennem mange. De ligger, vi bygger ikke mange af dem, vi bygger trods alt nogle af dem, og vi er stolte af dem, og EBK sælger dem, og er glade for det. Her er vi på den helt egen private boldgane. Vi bor også sammen. Jeg har bygget et hus, eller et sommerhus, mit første eget projekt. Det skal I vide som arkitekt. Der er sådan, var i tvivl om, du vil være arkitekt. Det værste, der findes, det er at lave sit eget hus. Altså, jeg tror, jeg lavede 30 forslag til hus, derfor fandt ud af, hvad det skulle være. Og så spurgte jeg Jesper Gottlieb fra Gottlieb Panel, hvorfor er det så svært at tegne sit eget hus? Så siger han, det er jo fordi, du er skide bange for, at der kommer en kollega og siger, sikkert noget råd, du har lavet, ikke? Altså, så et eller andet sted var det bare sådan helt personligt. Så det er altså forslag nummer 30. Men det bygger også på at bo sammen. Der er sådan et hul igennem til en meget smuk lille sø, der ligger i Langesø, som ligger mellem Tikøb og Rundbæk. Til venstre bor Marian og mig og har det godt. Til højre bor mine børn og børnebørn, eller jer, når I kommer på besøg. Og der kommer et par billeder med hele ideen er selvfølgelig, at det grønne, det er så ikke kommet endnu, kommer op over huset. Og der ligger et lille hus der ved søen her. Og I ser nogle hurtige billeder her, hvordan det ender. Her har vi det godt. Her har vi det rigtig godt. Og det er jo en smuk, smuk udsigt, meget, meget 4 meter fra en sø. En anden ting, som at bo sammen, der er vi helt tilbage til Ritt Bjerregaard faktisk, som du også nævnte her. Det var jo interessant. Vi havde faktisk Danmarks dygtigste borgmester måske, har en idé om at bygge 5.000 boliger over 5 år på ingen penge. Og vi vinder ikke, bliver valgt til at lave de første i Karlsminde. Det er rigtigt, der blev bygget 12. Så nogle gange, når jeg fortæller om, så siger jeg, at vi har bygget Ritt Bjerregaards bolig, de første og de eneste, hun lavede. Og det var jo ærgerligt nok, for det var faktisk noget af ideen her. Det var sådan en anden, at vi skulle bygge rum på hinanden. Vi gennemførte også Signalgården, som er enormt mangfoldigt, altså er sat sammen. Ikke af bokse, Camilla, det skulle have været, men det var det så ikke. Det var Jønsson, der byggede det. Men det, det består af, er faktisk interessant, for der kan man lave boliger i 3 etager, man kan lave boliger i 1,5 og 2,5 oven på hinanden. Så der er enorm variation, og de er samlet omkring et fællesskab. Man bor sammen omkring en gård. Det er jo interessant, det er jo sådan en gammel setup, det her med karéen. Her er den nyfortolket, vi har ikke lukket inderne, fordi vi ved, at det er enormt svært at lave nordvendte hjørnelejligheder, men vi har alligevel totalt accepteret et gårdrum, som ligger henne bag ved den her ydre skal, som varierer en del, og her kigger I ind i gårdrummet. Her ser vi adgangsforhold, og ikke mindst, her ser vi måden at komme ind i sin bolig på. Det er jo en kæmpe kvalitet at komme ind over den lille have hver morgen, sit eget præg, sin egen skøj, i stedet for at gå op igennem en kedelig opgang, som vi alle sammen kender, og ikke har genereret noget som helst liv. Her er man på sikker grund, man kender sine omgivelser, når man kommer hjem. Vi har fortsat ideen her, Almen Bolig Plus var en til at komme ind over, vi har været enormt glade for. Det her er lavet sammen med Jaja, men igen er der et fællesskab. Og nu var du lige efter det der. Det her er bygget i bokse, Camilla. Det er Nordre Fælledkvarteret, ligger lige ved siden af de her højhuse her. Det kan man så diskutere. Rena ligger til højre, men igen er de sat sammen omkring et indre rum, som skaber den her samhørighed mellem de her huse. Og det er jo ganske almindelige bokse, der er beklædt. Så er der en ophængt tegl på. Og det, der er interessant, det er faktisk vandkunsten, der har lavet en meget fin lokalplan, der sagde, at der må kun hules ud i bygningskroppen. Det skal I bemærke. Altså, de her altaner er et helvede nogle gange. De ødelægger jo alt, hvad der er på et hus. Det er jo som om, de er jo bare sådan nogle store kasser, der bare hænger rundt der. Altså, her var der et krav i lokalplan, at man hule ud i boksen. Scandibyg, som er bygget, var ikke glade for det, men det var da muligt inden for en stram almen økonomi at lave de her huse, som skærer i huskroppen, i stedet for bare at hænge på. Det er meget interessant arkitektonisk tricks. Vi har også bygget mange steder derude på landet. Kasper, der har vi rykket til Jyllinge her. Almene boliger til 8-10.000 kroner for en rækkehus med grønt tag og ligger i nærheden tæt ude på landet ved inden af et kvarter med store villaer, så vi designede ud af de nøjagtige samme moduler, som vi gjorde i Ørestaden, nogle supervillaer kaldte vi dem, som består af egetræsbelægning, det består af 4 rækkehus og en etplansbolig i enden. Meget sådan enkelt den der variation, og jeg håber virkelig, når du taler om boksbyggeri i København, at der er den variation i det, man ikke bare ser de der lidt kedelige
arbejderboliger, som man kender fra metrobyggeri og alt muligt andet, men det kræver altså, at man er bygherren vil, og arkitekten vil, og alt det her. Nok om det. Det der er også, der bor vi måske mere, vi bor måske sammen med en eller anden formål. Det er faktisk 5 år siden i dag, tror jeg, at eller 5,5 år, et par dage siden, at vi alle sammen fik kaffen galt. Jeg gjorde i hvert fald kaffen galt i halsen, fordi i Rødby stod der faktisk rigtig, rigtig mennesker fra Syrien. De havde børn med, de havde sportstasker med, og vi kiggede sådan lidt fraværende og sagde, hvad sker der lige her? Nu var der den store verden kommet til Danmark. Og jeg husker også et eller andet sted en klovn, der spyttede ned fra en eller anden bro, og jeg blev bare sådan helt, ej, det kan da ikke være rigtigt det her Danmark. Hvor er den der sådan... Og de ville alle sammen til Sverige, hvis det også var lidt pinligt, som om de ville hellere til Sverige. De ville gå til Sverige, fandme. Og vi andre stod der så lidt tilbage. Det er bare noget, vi skal over Danmark. Så jeg lavede et forslag sammen med Johan Galster om at sige, kunne vi ikke forestille sig, at man, vi ved meget om prefab, kunne vi ikke lave en lille æske, en elegant lille designet æske, som vi stillede i folks forhold baghæver. Og der kom sådan en kran i løbet af den, lige løftede den over. Næste morgen, der boede Hamid og hans kone og hans barn i den der 40 kvadratmeter boks. Og så havde man så en forpligtet til at bo lidt sammen, og måske lige hjælpe dem til fodbold, og sige, skulle du ikke lige gå ned og sørge for det, der er måske et job til dig sidder over. Alt det der, som vi kender, som gør, at dem, der kommer til landet, får en relation til Danmark. Johan, som er meget dygtig på statik og alt muligt andet, fandt ud af, at det kunne man meget undersøge, de bosniske flygtninge, der kom i 90'erne, at dem, som havde en relation til Danmark, de blev her eller tog hjem som stærke flygtninge. Dem, der boede i et badehotel i Blåvandshuk sammen med 50 andre mænd i 4 år, de gik fuldstændig til grunde og blev aldrig mennesker igen. Så det er helt banalt viden om, hvordan man reagerer over for mennesker, der kommer. Nu var det så også mange, nu har vi en ny situation med migranter og alt, men dengang var det rene flygtninge, der kom fra et bombet by, Aleppo, hvad det hedder. Så der har vi selvfølgelig forpligtelse til at hjælpe. Og det var sådan en lille æske, som I ser her, meget enkelt, med 2 værelser, et køkken og et bad, og en opholdsrum og en overdækket terrasse. Alt det her kom lige pludselig fra Frederiksberg Kommune og sagde, kunne vi ikke forestille at bo sammen på en anden måde? Kunne du ikke stille de her æsker sammen i sådan en firkant, og som de illustrerer her? Og sige, jo, det er jo sådan en gammel tradition om, man bor omkring noget. Det tror jeg faktisk, at vi vil se fremover. Jeg vil tro, at se folk bor om noget. Altså, vi gider ikke bo på linje mere. Det er sådan blevet lidt for... Vi tror, vi har... Okay, tiden er til at bo om noget. Så det der, det er sådan meget banalt. Vi vil også gerne gøre op med trapperummet. Vi er så heldige, at vi blev valgt af Statens Kunstfond og Realdania til at og kunne måske udvikle en fremtidens trapperum. Det er jo en stor opgave, men hvis vi ser, hvad der er af trapperum i Danmark, så er det jo skamligt, at de ikke er bedre. Så det her trapperum bygger nu på, at vi starter med at stille en stultrappe op, som den der, det er også en byggepladstrappe, og er nærmest sejlet ind for Nordsøen jo. Og så begynder vi altså at spiralisere de her fine æsker hele vejen rundt, og hver bolig, det er jo det optimale, hver boks er en bolig, så de er færdige fuldstændig indvendigt. Jeg har været i Hobro, det er BM Byggeindustri, der bygger. Jeg har været i Hobro og set den første, lige sådan en aftale, sådan ser den ud. Og så kører vi, og det lyder jo fantastisk nemt, det var der overhovedet ikke. Jeg tror, det er tegnestuens værste projekt rent tidsmæssigt nogensinde. Men det er omvendt også det projekt, som virkelig har interesseret mange også os selv. Og det er sådan set set op meget, meget enkelt. Der bor en dansker eller en flygtning, de bor 2 og 2 sammen. I hver sin ende har meget, meget lidt plads, har så højt til loftet, 2,5, 2,80, 2,90, så man kan lave en ophængt seng. Og så deler man i midten et bad, og man deler et køkken. Og de 2 danskere er sat sammen, næsten uden at kende hinanden. De 2 flygtninge dør om dør er sat sammen, næsten uden at kende hinanden. Og det var altså 82 mennesker, der flyttede sammen i sådan nogle figurer der på 1. december. Og det er jo interessant, kan det virkelig lade sig gøre? Og jeg har ikke hørt, at det ikke kan lade sig gøre, så meget kan jeg sige. Jeg har heller ikke hørt sådan, endelig har jeg hørt en interessant historie, at jeg kunne se mange af de efternavne, der flyttede ind. Det var jo virkelig sådan nogle familier, der havde noget på hjertet igennem mange år, så jeg kunne godt sådan fornemme, hvem der var, der gerne ville bo der. Og så fortæller Christen, som står for at sige, det der måske kunne være udfordring, det er, når den lyshårede søde pige på 21 år sætter sig over til Hamid fra Syrien, og sætter sådan et stykke fra, og gerne vil integrere ham og tale, hvordan det går. Det kan han simpelthen ikke finde ud af. Det er simpelthen for tæt, det her. Så man sådan lige, man må acceptere, at der er sådan nogle visse, det er de så ved at finde ud af, hvordan man sådan agerer med hinanden og respekterer hinandens kulturer. Og det er jo som sagt det her grønne gårdrum med den her trappe op igennem. Og helt banalt har vi simpelthen lavet sådan, at der bor 2 flygtninge den højre dør, 2 danskere til venstre. Og hvis ellers FFB kunne tage sig lidt sammen, så kunne det blive også råd til en lille bænk, som man sad der lige udvekslede dagens erfaringer, når man kom hjem. Og de står tæt, de står vanvittigt tæt. Ja. Og her ser jeg et billede fra, og tætheden er sådan set en kvalitet det sted her, for det skaber det her rum, som er vigtigt, den her tæt, vi bor sammen, vi er fælles om det her. Her kigger man ind til højre, et fællesrum, der ligger ved alle indgangene, porten går der ind til trapperummet, og der kommer lidt flere billeder her. Den der, det er jo en diskussion, vi lige har haft, som er vildt interessant. Kan man gøre noget ved det? Og nu spurgte jeg lidt før om de kvadratmeter. Som arkitekt, der kan vi faktisk kun røre ved kvadratmeter. Jeg har jo ikke forstand på developer fee og private og alt muligt andet. Det vil jeg gerne have, men det har jeg desværre ikke. Så jeg har min skuffe råd i, og det er det her. Så jeg kunne man forestille sig, at vi boede. Der er vel 600.000 enlige i København. De har en mega, hvis du bliver skilt i København, så har du en mega udfordring.
Vi fandt ud af, at en gennemsnitlig rådighedsbeløb er mellem 13.000 og 18.000 kroner for herre og fru i København, hvis du bliver skilt. Og så kan du ikke bo ude i Ørestaden og på 85 kvadratmeter nybygge og betale 16.000 eller 14.000 eller 13.000 kroner. Så er der ingenting tilbage til noget som helst. Var det så ikke bedre måske at bo i en lidt mindre bolig, som er 50 kvadratmeter, og så dele et stort køkken med den anden, og have et supplementsrum med naboen, og have en bil, og måske sætte sig sammen i sådan nogle byggefællesskaber eller kuber her, og boede omkring et eller andet. Og det interessante er, at vi kan faktisk skalere de her ting op i ned 4 etager, slutter træbyggeriet, men så må stål og gips tage over, når vi kommer over 4 i øjeblikket på vej 6 etager i træ. Det er vildt interessant det her, og det rammer også et nye kommuneplan med maks 50 kvadratmeter boliger. Så vores håb var egentlig lidt at sige, når I nu skal bygge alle de store boliger, kan vi så ikke bare bygge 4 kuber ved siden af, som løser de 50 kvadratmeter og laver et fællesskab hver gang. Det er ikke helt blevet sådan, men det håber jeg, det kommer. Vi fandt også ud af, at vi kunne egentlig også godt lave større boliger, og det er lidt interessant. Vi kan faktisk godt lave en bolig på omkring en 70 kvadratmeter, som har et stort soveværelse, et kammer og et opholdsrum og et bad. Og det er jo interessant i sådan en boks, fordi vi lige pludselig får nogle langsider at lave vinduer på. Tidligere har du altid kun de korte sider i rækkehus og kan sætte lys ind. Så det giver faktisk også nogle kvaliteter i den der boligindretning. Og lige den sidste billede nedenunder, det der trapperum er jo fantastisk. Prøv at forestille dig at gå op ad trappen ind i midten, og så sidder naboerne ved deres indgangsdør, og vi har sådan givet dem trappestenen tilbage lidt, og man går ind i midten og generer egentlig ikke nogen. Og jeg viste venteboligerne, en af en gammel sergeant fra Texas, og siger, her skal du lave hilsepligt. Der har man åbenbart i forsvaret, sådan man lige gør sådan her, når man går op igennem. Det er jo meget sødt, det er jo ikke negativt, det er sådan, okay, men lige, vi har også glasdøre. Husk det, vi har glasdøre ind til boligerne. Der har man aldrig en trappe jo. Der er det selv sorte døre med BD30-valven. Her er vi fri af det, fordi det er udrum. Vi kan også gøre det helt grønt, det bliver overgroet. Og det der er så måske version 2 eller 3 af det her trapperum, også noget af det, vi måske ender med i Statens Kunstfond. Og her er setup, det vil ikke gøre så meget ud af. Her er den blandede. Interessant, vi kan variere boligstørrelser her. Hvis I ser den øverste, den nederste tegning, så er der 3 boligstørrelser. Bare enkelt, det er jo utrolig enkelt at variere boligstørrelser i sådan et koncept som det her. Vi kan også bo sammen om på parkeringspladser. Det har man måske ikke tænkt så meget om. Det er jo, hvad har vi tilbage at bygge på i København? Den nye planlov siger, at man må have bygget 10 år midlertidige boliger, studieboliger i København. Så vi har lavet et koncept her. Hvis I ser det øverste billede, det er Tagensvej, den parkeringsplads i Københavns Universitet. Det nederste billede, der bor der 250 studerende oven på parkeringen, bilerne er der stadigvæk. Det er sgu da interessant, også for en developer. Altså nu kan man næsten leje parkeringspladsen ud overdækket, og så får man det her, og man får den her enorme tæthed til universitetet, der hvor der er sådan en kastpladsstruktur, man på kryds og tværs hænger man sammen, og man har måske studieceller og alt muligt andet. Jeg læste faktisk, da vi lancerede det for et år siden sammen med Rambøl, at jo tættere du boede i universitetet, større chance var der for at bestå din eksamen. Hvis du røg til Ballerup og blev interesseret i Hells Angels eller et eller andet mærke, så kom du aldrig tilbage på universitetet. Her er du lige i Arnestedet, ikke? Nå, nok om det, og vi adapterede selvfølgelig boligerne meget præcist, for vi er jo bundet af, det er jo interessant, vi er fuldstændig bundet af en parkeringsplads. Der hænger forholdet 4 biler, så hver modul er 5 meter gange 12 meter, og derfor er de totalt indrettet efter, og i bund og grund er det måske også de, der interesserer mig allermest i den der, sådan, den der spændetrøje, som for mig ikke er nogen spændetrøje, men rammerne til at operere. Jeg tror sgu ikke, jeg kunne tegne en kirke på bare marken. Altså. Men det her er god til, altså at finde de der begrænsninger, og få de der, og lave bedst muligt. Det her er også udsprunget af en eller anden sådan, hvordan kan man bo sammen i en familie? Min datter har købt et rækkehus i Ørestaden, af helvede til ude i Ørestaden, og jeg synes, det er langt, men det er jo hendes valg, og det er en fin bolig, hun har købt et Thesis 3-etages rækkehus, koster omkring 5 millioner kroner. Ikke det der, men et andet rækkehus. Og så siger de jo, jamen, i banken, hun er gymnasielærer, det er hendes mand også, 2 børn, 2 søde drenge, mine børnebørn. Og så siger banken, at det går ikke det her, Ida. Det kan vi sgu ikke låne dig det her. Der må du lige kigge dig omkring, hvad du har kørende ved siden af. Og så kommer vi og andre jo ind og siger, ja, vi kan også gøre lige hjælpe lidt til. Når alt, hun får et lån i banken, alt falder på plads. Hun kommer så og fortæller mig, det blander mig ikke mere i. Nu har vi købt det, og det er på plads, vi har regnet vores husleje. Det bliver 19.500 kroner om måneden. Hvad siger du, 19.500 kroner? Jamen, det er jo med parkering i det store parkeringshus, 1250 kroner per bil. Det er med forsikring det hele, men 19.500 kroner vinder, når man er 33 år og gymnasielærer, det er manden også, og 2 børn, der farer rundt som flue i en flaske. Så siger de, det kan ikke være rigtigt, det må vi da gøre noget ved. Så hvis nu det var, at jeg byggede det her, jeg bygger nu det hus, som vi ser lige om lidt, og vi starter egentlig med, det næsten 2 rækkehus. Og efterhånden, som jeg bliver ældre, så kan jeg være, jeg trækker mig lidt tilbage, sådan ned, og til sidst sidder jeg i kørestol, jeg er 82 år, jeg er dårlig gående, jeg sidder med min plate, men jeg bor nu kun nedunder. Og det interessante er så her, at det her hus her, kommer der en plan lige om lidt, det er for at bagside det så lige meget. Det har et, der kommer den. Det er stueplanen.
Nu er der to separate huse her. Du bor fuldstændig separat i studiet, fordi fællesskaber, hvis man bor sammen, må man også bo adskilt. Altså det gamle fællesskab, som vi laver totale kollektiver, de kollapsede jo altid, for jeg kunne ikke holde ham ud. Han snokkede ved nat, og ham der var en klovn. Du må have en vis privathed i et fællesskab, så fungerer fællesskaber, tror jeg, bedre. Så der kan du vælge. Du kan også vælge at sige, at vi er meget fælles, vi har en kæmpe skydedør, men jeg har holdt foredrag for 650 sagsbehandlere. Det er nogle af de mest alvorlige i hele Danmark. En gang i Aarhus og en gang i København. Der viste dem det der og sige, er det lovligt? Det er fuldt lovligt, du må gerne lave to køkkener, du må lave 8 køkkener og 16 badeværelser. Der skal bare være en dør mellem de to boliger. Det kan du så lave som en branddør og lyddør, alt hvad du vil. Så der er en dør der, men nogen vil selvfølgelig vælge den store løsning og sige, vi dækker op til juletræsfester og alt det her. Så det er jo til sammen, og første sal den samme, den kan du også kunne regulere hen ad vejen og sige, hvem har nu brug for den, og hvem har brug for det. Fordi Ida får jo flere børn og bliver større og større. Jeg bliver mindre og mindre, og mere og mere, og mig og min kone rykker mere og mere ned, men der er stadigvæk en privathed i det hus. Og det er jo interessant, at der så også er et smukt snit, som kaster lyset ind og alt det her, og giver orangeriet. Så det, hvis nogen her har lyst til at gå ombord i den og kender typehusfirmaen og synes, det er skide fedt, så er det bare at melde til. Vi har ikke, det er på udstillingen, det skal jeg lige sige en lille reklame her, må jeg godt lige komme med, at 7 meningsfulde boliger i dags forhal gratis indtil kl. 22 om aftenen, hvor vi blandt udstiller 1-20 modeller, alle de her, I ser her. Mit håb var, at det er min erfaring, at hvis vi bygger det der alene, og det har jeg slet ikke sagt, nu kommer hele pointen med det hus, det er jo, at nu her, jeg bygger det hus nu til Ida og mig, og jeg låner pengene, for jeg bor som sagt i en af Bolds fine bebyggelser, og jeg har et lån på 5 millioner kroner. Det koster mig 4.300 om måneden at have det lån, fordi jeg har jo godt papir, jeg har jo tjent penge. Det koster mig ikke en skid at have det lån. Så jeg bygger det hus der nu på 240 kvadratmeter til Ida og mig, så siger jeg til hende, ved du hvad, du skal i hvert fald betale 5.000 i husleje. Det bliver du sgu nødt til. Du arver sikkert det hele på et eller andet tidspunkt. Men prøv lige at forestille dig, nu får hun mig med i købet, og hun kommer for en husleje på 5.000 kroner. Jamen, kan det være federe? Da jeg så sagde til hende, Ida, ved du, det gør vi sgu det her. Så siger hun, jeg synes, det er en god idé, så, men jeg tror sgu ikke lige. Hvorfor ikke det? Så siger hun bare, du banker ikke på, inden du går ind. Så død på det. Så jeg har en dreng med, og ham, jeg skal satse på. Så, ikke? Nok om det. Lige til aller sidste her. Man kan også dele med venner og bekendte og familie. Vi har lige lanceret et delsommerhus, som er sådan meget enkelt, nærmest en lade, men den består af 4 moduler. Den består af et fællesmodul og et boligmodul. Og det er simpelthen fordi, at når jeg ser, at hvad der kommer af kunder i butikken hos andre huse, så kommer der aldrig under 50 år. Det er sådan 50 plus, der kommer alle sammen. Og så tænker jeg, hvorfor dem på 35 år, der bor på Vesterbro og har 2 børn, de trænger da for fanden til noget løse luft og et eller andet sted ved anden weekend at tage derud. Så hvis nu vi kunne lave sådan en bolig her, der bestod måske af 4 længere som det der, så havde man 3 vennepar, der boede der, så havde man en fed fælles længe som den sidste, og så var det måske for 900.000 per mand, du kom ind. Så må man finde ud af, hvordan man deler det. Men det er da helt fantastisk, man faktisk får meget mere ved at dele. Lad mig slutte af med det.